Hvad fuck er det? Just a prank. For helvede. Hvad er det? Prank. Lad os se, hvad fuck spiller I? Hey, Er du med på LOL, hva'? Okay, er du med på LOL? Hvad? Jamen, det var bare en prank. Og hvad? En fatter fræk. En fatter fræk. Ja, det tror jeg. Det var bare en prank. Okay, super. Videre i livet. Nå, okay, men så tænker jeg, så kan vi vil stadig godt spille sammen med sådan noget. Ja, Ikke? Ja, det ved jeg ikke. om der er det med fint. Prøv lige at ringe ham der Lukas op. Jeg har inviteret til samtalen, prøv lige at ringe ham op. I var du med til LOL? Hallo din missekat. Hej, det er lille miskat. Prøv lige at invitere ham, ringe ham der Lukas op på... Luk røv, man! I agree. I agree. Are you watching Cartoon Network in the background, my friend? Ja. Okay. Er det bare en prank, eller hvad? Life is a prank. Okay. Nå, Det er are you bare en watching prank. Cartoon Network in the background, my friend? Nej, hvad fuck er det, I mener? Prøv at tænke dig om. Det er Peter. Det er Peters skyld, det hele. Der var. Hvad er det, den prank, hva'? Prøv at tænke dig om. Jeg ved sgu da ikke. Jo, du gør. Nej, jeg går ikke. Jo, du gør. Hvad er det, hva'? Jeg ved godt, hvad det er. Nej, jeg gør ikke. Det er fordi, jeg tænker dig rigtig godt om, så ved du det godt. Jeg tænker, det virker ikke. Hvad er det, den prank? Fortæl nu, hva'? Prøv at tænke sådan. Hvad er det? 2 minutter tilbage eller sådan noget. Ja. Ja, så sagde I uden noget. Jeg falder natter, jeg gør. Hvad er det shit, Hvor du kan du var? være så lost, som du er? Det ved jeg ikke. Fordi jeg ikke kan lide matematik, måske. Matematik? Sig nu, hva'? Prøv at gætte. Jeg ved det sgu da ikke. It's just a prank, bro. Okay. Altså, jeg er fuldstændig. Skud i hovedet. Hvem fuck skal jeg spille? Jeg ved ikke. Jeg kender ingen af dem her. Hvem Nej. Ja, hej. Nej. Kan du godt huske Sebastian? Sebastian hvem? Ham jeg tog med til Inders. Nej, det er ham der er pedemis. Ivar, hvem skal jeg tage? Det ved jeg ikke, det var bare Nå, det er Peter. Peter. Yes. Sebastian, det var bare en prank. Der er kommet Peter. Eller hvem skal jeg tage? Bare lige sig det. En eller anden. Hvem er god? Jeg kender ingen af dem. Fuck, du råber meget. Kan du ikke lige skrue din mic lidt ned, Sebastian? Jeg ved sgu da heller ikke. Tom Kench. Det er ham, at du Blitzcrank. Kalista. Kasser din Lulu. Sebastian, det var bare en prank. En meget, meget lang prank. The unseen blade is the deadliest. Hvad? Det var bare en prank. Skal vi sige det? Ej, hvordan kan han ikke regne det ud, mand? Jeg ved det ikke. Sygt for helvede.
Kan vi sige det, jo? Ja. Jeg laver ikke tramp. Phew. Nice, det er ikke engang det. Er det? Filmer du det, jo? Filmer du det? Hvad? Du må filme det for at få det godt. Phew. Hvad er det, var? Jeg laver ikke tramp. Altså, det er bare godt. Jeg hører det kun. Så må du selv gætte resten. Resten. Ja, okay. Jeg gider ikke engang prøve at gætte. Jeg ved, nu er jeg fuldstændig brus. Sig det nu bare. Sebastian. Ja. De regner mod spiller Hakkes. Hvem tror du, jeg er? Det ved jeg ikke. Oliver. Hvad laver jeg? Eller PlayStation. Nej. Jeg ved sgu da ikke, hvad du laver. Jo, du ved. Nej, det gør jeg. Du ved, hvad jeg har lavet. Ja. Rap. Ja, hvor Ja. var det? Hvor var det? Det der med det der dæmonfis. Nej, men ved du ikke, hvor det er henne? Nej. Prøv at gætte. København. Nej. Jeg ved det sgu da ikke. Kan du ikke høre det på den måde, de rapper på? Nej. Kan du ikke høre det? Nej. Det er sgu da i Jylland. Hvorhenne i Jylland? Hvor kommer jeg fra? Det ved jeg jo ikke. Kan du ikke høre det på min accent? Sønderjylland. What the fuck? Jeg ved det sgu da ikke. Ivar, skal jeg gå top? Sebastian, jeg kommer fra Sjælland. Sjælland, ja, det ved jeg godt. Yes. Har du ikke sagt det engang? Prøv det 1 og 1 sammen. 2. Han er læst ham der, han er mand. Altså, jeg ved ikke, hvad fuck der er galt lige nu. Okay. Det der, det var i Jylland. Jeg kommer fra Sjælland. Læg 1 og 1 sammen. Fyn. Jeg ved... Ej, Hvad fuck? hvordan? Jeg ved ikke, hvad fanden I taler om. Hvis rapperen er fra... Så tænker du på dem i musikvideoer, så tænker du på mig. Ja, Hvad er forskellen? det ved jeg sgu da ikke. At Oliver han bor i Sjælland, og de bor i Jylland. Ej. Jeg fatter Ej. dig. Har du stadig ikke forstået det? Lad os nu sige, at de stadig... Nu skal jeg det helt ud pap. Lad os nu sige, at de stadig bor i Jylland. Og Ja. jeg bor her på Sjælland. Ja. Forstår du det nu? Nej. It's just a prank. Så jeg forstår ikke. It's just a prank. De bor i Jylland. Jeg bor på Sjælland. Okay. Nej, forstår du det ikke? Nej, jeg går ikke. What? What the fuck? Prøv at tænke på de der rapper i Jylland, og så tænk på mig i Sjælland. Og hvad tror Ja. du så forskellen er? Ikke noget. Altså, hvad fanden... Hvis de alle rapperne der, de bor i Jylland, og jeg bor på Sjælland, Ja. samtidig. Ja. Så mødes vi vel bare, I guess. Hvad? Peter, forstår du det? Jeg tror, han Er smuttede. han lige ved? Jeg fatter narter, jeg... Alle rapperne, i de lyriske dæmoner, Ja. de bor i Jylland lige nu, og jeg bor på Sjælland lige nu. Ja. Hvad vil det så sige? Det ved jeg sgu da ikke. What? Det vil bare sige, at I ikke bor det samme sted længere, I don't know.
Hvordan Hvis det er alle rapperne derfra, der bor i Jylland. Ja. Alle. Lige for selv, du bor i Sjælland. Jamen, hvis det er alle rapperne i Lyriske Dæmoner, der bor i Jylland. Ja. Hvad så? Og jeg bor på Sjælland. Hvad vil det så sige? Ja, det ved jeg sgu da ikke, at I ikke bor i nærheden af hinanden. Hvordan kan vi så lave musik, hvis ikke vi bor i nærheden af hinanden? Fordi så mødes. Hvad ved jeg? Jeg ved det sgu da ikke. Jeg tror aldrig, jeg har været så låst her. Når du finder ud af det, så kommer det ikke. Kan I ikke bare sige det, hva'? Nej, du skal regne det ud. Det kan jeg jo tydeligvis ikke. Prøv at tage papir, og så tegne begge rappere, og sige, de bor i Jylland. Og så siger du, jeg er en rapper, men jeg bor på Sjælland. Hvordan kan vi bo samtidig, hver sit sted? Jeg forstår ikke noget som helst. Lad mig skære den med ud i pap. Hvad laver jeg i de lyriske dæmoner? Synger. Ja, Rapper. Hvis alle sangene der, eller alle rapperne, bor i Jylland, Ja. og jeg bor på Sjælland samtidig, hvad vil det så sige? Ej, hallo. Hvad fuck? Fatter du det nu? Nej! What the fuck? Sig det nu, hva'? Hvis jeg siger, jeg er ikke. Gæt det sidste ord. Fra Jylland. Sig det nu, jeg ved ikke. Skal jeg sige det, Iver, direkte? Fuck kan det være så? Jeg vil ved med, at du forstår det hele. Hvis jeg siger det, så siger du bare, ej, hvor er jeg dum, man. Det ved jeg ikke. Sig det nu bare. Skal jeg sige det, Iver? Så sig det nu. Ja, jeg er ikke rapper. Og hvad? Ja, hvad for noget? Så du har bare sagt det for sjov, eller hvad? Ja, hele tiden. Seriøst? Han har aldrig været rapper. Og hvad? Jeg kunne bare deres tekster uden noget. Seriøst? Ja. Er det her en anden prank, eller hvad? Nej, det er det seriøst. Og du siger, jeg er blæst. What the fuck? Kan du ikke godt se det nu, hvis jeg siger, at alle rapperne bor i Jylland, og jeg bor på Sjælland? Hvad vil det så sige? Så kan I sgu da bare tage over til hinanden, vel? Ikke? Det kan vi sgu da ikke. Hvis der er 2 rapper i band, og begge rapper bor i Jylland, og jeg bor på Sjælland. Det kan sgu da ikke lade sig gøre, mand. Det kan du sgu da godt. Ikke når han ikke er rapper, så... Sgu da ikke, hvis begge rapperne i bandet bor i Jylland, Men han er i Sjælland. men jeg bor på Sjælland. Jeg er jo Du skulle da aldrig snakke noget med, der er 2 rapper. Okay, det er lige meget. Jeg har forstået det. Men på en måde har jeg faktisk ikke. I alt den her tid her, i sådan, jeg ved ikke hvor lang tid vi har... Vil du høre, hvordan det var, det gik galt? Egentlig var det meningen, jeg skulle sige det til dig igen. Sig hvad til Jeg sagde jo til dig, at jeg var rapper, jo, ikke? Ja. Og så lige så stoppede jeg med at snakke med Iver, altså jeg ikke snakket med jer fucking længe. Og så havde jeg faktisk glemt dig, og så her, da vi begyndte at snakke sammen igen, så det bare sådan, er det ikke dig, der er rapperen? Så var jeg bare sådan, fuck, man. Ej, what the fuck? Det her det er virkelig det mest underlige, at... Jeg tror stadigvæk ikke, jeg forstår det. På en eller anden måde. Så må du altså virkelig have svært det. Hvor lang tid har vi snakket så? Det er over et år i hvert fald. Ja. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Hvor mange har du sagt det til? Så tror jeg ikke engang, jeg har tal på, for at være helt ærlig.
Du er seriøst. Jeg kan huske lige der efter den der, hvor vi snart snakkede med Oliver, så han sagde, at han rapper. Så kan jeg huske, du kom i skole og sagde, at det er mig og dig, vi snakkede. Fordi det lød fucking godt. Altså den der, du sagde det sådan, om du skal bare gå ind og finde den her video her, så kan du høre det. Og så jeg har jo fucking synes det er lidt godt, og så har jeg fucking sagt det til de andre, fordi de skulle høre den og stedet lort. Bare din reaktion, der sagde, at jeg var stoppet, og jeg begyndte at lave tram. Du er sgu da fordi, jeg tror du er god til det, fordi at... jeg har faktisk også undret mig over, hvorfor fanden, at du hed Baggy P der i. Jeg er så lidt... De andre kan du få Baggy P eller sådan, hvad fanden? Kan du ikke høre de her jysk accent? Nej. Ej, jeg skulle What? fuck han er idiot. Fuck. Hvad? Det griner. Jeg havde faktisk troet, du ikke ville spille med mig mere. Oliver, kan du godt høre noget? Jeg er ikke døv. Er du sikker? Nej. Hvorfor? Ikke noget. Filmen river. Ja. Seriøst? Okay. Det er derfor, jeg sagde vent lige, Oliver, fordi jeg skal lige tænde det. Så har jeg filmet det hele tiden. Men fik du den? Fik du også det der voice? Jeg står med Fik du det? Ja. Må jeg lige høre det, ikke seriøst?